Velkommen til Lyden af et bedre liv, Sara, Isabella og Roland. Ja. Og vi har simpelthen haft sådan en god start på det her, både hvor jeg kommer til at sige, at vi skal skynde os og gå i gang, inden vi keder hinanden, og du får lidt hold i ryggen, og det kan ikke, altså det er ikke så godt, som det bliver det her i disse tider. Ja, vi er allerede godt i gang. Men lad mig introducere dig. Du er livskunstner. Du er fotograf, og så har du din egen coachuddannelse. Har haft den sammen med Susanne Veksø, som måske er nogen, der kender fra et radioprogram, det kan være mig selv. Ja. Og har altså så drevet den i hvor mange år alene? Jeg har været alene i nogle år. Ja, jeg kan ikke huske lige præcis, hvor det var. Nej. Og den hedder Be Changed, men og er ved at ændre design. Ja, den er ved at ændre design. Ja. Apropos livskunstner. Ja. Så den kommer til at handle mere om kunst. Mm-hmm. Ja. Det er spændende at være livskunstner. Og i dag skal vi tale om selvbilleder. Ja, det skal vi. Og jeg tænkte, at det sådan mest kedelige spørgsmål at starte med vil være at spørge dig, hvad selvbilleder er. Fordi på en eller anden måde, så siger det sig selv ordet. Mm, ja, og så alligevel, og dog. altså den måde, jeg arbejder med selvbilleder på, det er som rå bevisninger. Yeah. Så det er en måde, du anskuer dig selv på, eller anskuer verden på også. Altså selvbilleder selvfølgelig, det handler klart om sig selv, det siger sig selv. Ikke også? Ja. Men overbevisninger kan jo selvfølgelig også være, hvordan man anskuer verden omkring sig. Men det reflekterer jo altid tilbage til en selv. Yeah. Overbevisninger på en eller anden måde er jo en spejling, og det hænger sammen med skyggerne, og der er meget guf i det. Altså, der er mange lag i det, det er bare at sige. Og det er også derfor, vi skal tale en hel time om det. Ja, det er det. Vi snakker mange timer. Men jeg tænker at starte et sted ved noget, som jeg erkendte i morges. Jeg skrev til dig ved 5-tiden i morges. Ja. Fordi jeg synes, jeg havde fået lige så, det gør man nogle gange, ikke? Når man kommer ud af sådan en den der vågen, drømmende tilstand, så kan der være. Og så tænkte jeg, at det, fordi jeg går lige for tiden og prøver at rode med, hvorfor var jeg sammen med den mand, som jeg har været sammen med i nogle år. Mm. On and off, og det var ikke noget godt forhold, bedømmer jeg. Mm-hmm. Jeg kan ikke forstå, hvorfor blev jeg? Mm. Så det er sådan en kløft, der ligesom skal dækkes imellem mit selvbillede og det, der rent faktisk skete. Mm-hmm. Men så tænker jeg bare i morges, at det er jo mit ubevidste selvbillede, som var, eller måske er, et direkte match til ham. Mm-hmm. Absolut. Ja. Og generelt til de mænd, jeg har været sammen med, har det selvbillede, som jeg ikke har været klar over, været et match, og derfor har vi fundet sammen. Ja. Hvad tænker du om det? Jamen, det er jo også et meget, meget stort ord. Ja. Jeg har ikke sådan et, det kan jeg lige så godt sige med det samme, jeg har ikke sådan en one-liner, som lige fikser den her. Men jeg vil sige, at altså, jeg arbejder med tilknytningsteorier, tilknytningstyper, når jeg arbejder med mennesker. Og det er jo, hvordan har vi lært at knytte os til andre, altså i vores spæde barndom er det jo vores omsorgsgivere, og det påvirker os jo resten af livet. Ja. Og der har man jo lavet undersøgelser og alt muligt op og ned af stolper. Der er jo masser af psykologer, der har arbejdet med de her teorier i mange, mange år. Og der har jeg plukket det ud, jeg synes, der giver rigtig god mening. Vores tilknytningstype kan sagtens ændre sig igennem livet, afhængig af, hvad vi bliver påvirket af. Vi starter ud med en i forhold til vores forældre, skolelærer og andre vigtige voksne i vores liv. Og så kan det ændre sig i alt afhængig af, hvad vi støder på i vores liv af kærester osv. Og også i det hele taget, altså det kan også være arbejdsgivere, der påvirker os. Altså andre, der har en meget vigtig rolle, hvor vi føler vores eksistens, altså går vi ned i vores eksistens, når vi arbejder med det her, ikke? Ja. Noget, vi er afhængige af på en eller anden måde. Vi føler i hvert fald, at vi er afhængige af det. Ja. Ja. Og det, du taler om, det er tilknytning. Ja, tilknytningstyper. Der vil jeg gå ind og arbejde med din tilknytningstype, finde ud af, hvilken tilknytningstype er du nu og her. Måske også gå ind og kigge på, hvordan var det som barn? Hvordan var det med dine forældre? Hvad har du lært? Ja. Men hvis jeg skal gå ind sådan direkte nu og her, så vil jeg bare spørge dig, hvad giver det dig at holde fast i det selvbillede, du har om dig selv? Men jeg har et meget bedre selvbillede, synes jeg, end det billede, jeg har af de mænd, jeg har været sammen med. Det er lidt ondt at sige. Så hvad er det billede, kan sige, du kan lægge over på dem? Hvad er det, som du synes var dårligt, som du ikke vil være i? Ja, der er lige tænketid her. Ja, det er sådan. Hvad er det for en billede, der går her?
noget dramatisk og ubalanceret. Ja. Du må ikke vende mig op på mig selv og sige, det er jeg selv. Du må du ellers simpelthen ikke. Skænderier, raseri i brede og sådan noget. Okay, ja. Det er ikke nemmere, du vender den om på mig. Hvis du siger dramatisk og ubalanceret. Ja. Fordi raseri og brede, det er et udtryk. Mm-hmm. For det, sådan som jeg hører i hvert fald, for det du siger her. Ja. Så det her med at være ubalanceret, er det noget, du kan kende i dig selv? At være ubalanceret? Ja. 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 Det kan jeg da godt. Ja. Søger du meget balance og ro? Jeg kan også godt lide, at det roder. Det kan også godt lide, at det roder. Ja. Ja. Altså. Ja. Det tit det, vi søger, det vi stræber efter i vores liv, som er sådan en vigtig, man siger, rød tråd i vores liv, og som virkelig, virkelig driver os, er typisk det, som man siger, modpolen er typisk det, som vi gerne vil væk fra. Det vil sige, at jeg stræber mod ro, balance, så er vores modpol typisk uro, ubalance. Og indtil vi tapper ind i den, og det vil sige, hvad er det, der ligger der af guld i den her ubalance, eller uro, eller drama, for den sags skyld, så vil den blive ved med at komme og bide os i halen. Altså, vi kan ikke rigtig løbe fra den. Giver det mening? Så det her med at sidde og chante os til et lykkeligt liv, eller at den tror jeg, køber ikke ind i den. Jeg køber ind i, at vi kigger på det hele menneske, som vi er. Så nu mere vi stræber mod ro og balance, desto mere skal vi kigge på, hvad vil det give mig, eller hvad giver det mig, og også tillade uro, ubalance, drama. Og så siger man jo ikke i stalterapien, det ved jeg ikke, om det er bare for lige inden rollen, at man søger de relationer om og om igen, som man har brug for at spejle sig selv, for at blive helet som menneske. Ja. Og det giver jo mening, tænker jeg, hvis der er et eller andet, der skal heles i dig, så vil du blive ved med at finde de samme. Der er en grund til, at vi har et mønster, et kærlighedsmønster. Ja. Der er en grund, der er altid en grund til det. Ja. Det er jo ikke fordi du er et dårligt menneske, eller de er et dårligt menneske, eller et eller andet, men det er bare et uhelet sår, ja, som prøver at kalde din opmærksomhed. Det forstår jeg godt. Ja, ja, det gør det. Ja. Det gør det bestemt, og det hænger også sammen med altså, måden, jeg ser det på, ikke? Med, når jeg prøver at forstå det. Men altså i forhold til selvbilledet, er det jo bare interessant, fordi jeg i mit vågne selv ikke rigtig kan forstå noget, jeg selv har gjort. Mm. Ja, noget, du selv har gjort. Ja, og tilladt og sagt ja til og været i og gå tilbage til igen. Ja, okay, på den måde, ja. Ja. Så hvad siger du til, når man har et billede af sig selv som en, det kunne jeg ikke finde på, det er ikke typen, jeg er da mere værd. Mm. Ja. Men så ens handlinger, og hvad der udspiller sig, ser anderledes ud. Hvad tænker du om det? Jamen det tænker jeg det samme, at det er simpelthen den her, at en ting er, hvad vi... Med selvudvikling kan vi jo få rigtig mange super fede erkendelser, og vi kan mærke, det er det, jeg gerne vil være. Det er det, jeg føler også er min kerne og min essens, det her, og det vil jeg også gerne have ud i mit liv. Ja. Men så længe du ikke har tappet ind i den her ubevidste, hvad kan man sige, længst efter at komme i kontakt med noget andet i dig, som er lidt mørkere, så vil man bare blive ved med at komme. Det er samme svar bare. Altså, jeg kan godt lide for det igen. så det er sådan, jeg ser det. Ja. Så okay, men det føler jeg også faktisk, at når der kommer til mig, når jeg bare hører ordet selvbillede, så kommer jeg også til at tænke på det skyggearbejde med, at man ligesom skal acceptere hele sig selv, fordi hvis man bare har et meget glorificerende billede af sig selv, hvis man tænker, jeg er bare sådan sød en, så er det heller ikke godt, vel? Så kommer dæmonerne ud på en anden uhensigtsmæssig måde. Så kommer de bare på uhensigtsmæssig måde. I stedet, jeg havde en live talk her, og jeg holder sådan nogle gratis live talks, og der var der en skøn kvinde, som konstant afbrød mig. Det handlede om... det var meget fint. Altså, jeg synes jo, det er jo altid interessant, hvad der sker i sådan en rum. Ja. Det handlede om krop og følelser. Og så var det noget med, kommer vi jo ind på det her, når det handler om følelser, kommer jeg selvfølgelig ind på alt det med skygger og selvbilleder og sådan nogle ting. Ja. Og den, hun ville ikke have access til vreden overhovedet. Det var, hun var ikke vred. Men hun var den eneste, der afbrød mig konstant. Og når hun afbrød mig, så sad hun helt fremme i stolen og sådan nærmest råbte.
eller andet, du ved ikke. Altså fik simpelthen taget rummet med sådan lidt smart aggressiv kropssprog og så videre, ikke? Og da jeg sidder der i talsætter, fordi hun nægter så at have kontakt til bredden, og jeg siger til hende, at den køber jeg bare ikke. Jeg køber ikke, at vi kan lukke ned for én side af os og kun have access to én til den modpolen. Fordi hun ville nemlig kun være sød. Og hun siger så på et tidspunkt, at jeg kan godt skælde ud på en sød måde. For eksempel, ja, ikke? Jo. Så hun tænker, hvis jeg vil skælde ud på en sød måde, men hvis du skælder ud, så skælder du ud. Det kalder jeg passivt aggressivt, når man ja. Så blev vi så det er bare for, altså, og hun blev ved, hun ville ikke overhovedet, hun blev mere og mere vred på mig, hvilket jo var sjovt, ikke? Hun blev jo vred. Hun var vred, fordi jeg ikke købte ind på, at man kun kan være sød. Så hun lød sin, hun har jo kontakt med sin vrede, hun vil bare ikke vedkende sig, at hun har kontakt med den. Right. Og så bliver det meget forkrampet, det andet udtryk, det søde udtryk. Det bliver sådan et stivnet, en stivnet maske. Og så er der også sådan masker, vi tager på, ikke? Jeg tager den her maske på, den er sød, den smiler altid, ikke? Hvad ser du som masker? Er det selvbilledet, du ser som masker også? Ja, okay. Selvbilledet, skygger, hele molvinden, det kalder jeg maskerne også, ikke? Hvad er det nogle masker, vi tager på for at undgå at komme i kontakt med en anden maske? Hvilken maske er stivnet? Okay. Der er rigtig mange ting. Der er mange ting, men det er sådan et astrologisk sidespor, fordi når du så masker, så kunne man tale om ascendanten, ikke? Ja. Ens sådan, hvordan man, altså det er jo faktisk vildere end en maske, det er jo filteret mellem mig og verden, så det er sådan ret stort, og derfor har den også stor betydning. Men der vil jeg sige, du kan ikke vise alt det, du er inde i dit horoskop. Nu har jeg lige den her cirkel i mit hoved, ikke? Ja. Alle de der punkter, du kan ikke vise det til verden. Det er nødt til at blive filtreret igennem en form for persona. Fordi man kan jo ikke vise det hele på en gang, når man bare lige møder op. Nej. Så der er jo brug for en form for persona til at oversætte alt det, vi er. Ja. Vil du ikke sige det? Jo, absolut. Hvad hedder det? Nu ved jeg ikke, hvad du lægger i ordet persona. Bare lige... Ja, det kan selvfølgelig forstås negativt. Men jeg forstår dem lige positivt. Ja, det er det. Hvis jeg forstår det rigtigt, det du siger, så selvfølgelig er vi nødt til at have masker for at kunne færdes rundt i livet. Ja. Er det sådan, du forstår, ja, du mener? Ja, fordi jeg kan jo ikke bare vade ind ad døren her og så både være... nu var jeg grådig, da jeg kom, fordi jeg ville gerne have en kop te. Det var så godt. Men det var så meget, jeg har meget direkte kontakt til min grådighed. Men jeg kan jo selvfølgelig heller ikke komme ind og være ekstremt dramatisk eller et eller andet. Jeg bliver nødt til at have en eller anden maske af imødekommende, ikke fordi du føles det ikke som maske i dag overhovedet. Men det kan man i nogen sammenhæng jo godt føle som maske, ikke? Yeah. Så det er med på. Det er heller ikke, at jeg siger, at vi skal konstant bare være sådan et omvandrende eksplosion af menneskelige sider, der man vender rundt. Man kan jo ikke udtrykke det. Der er mange situationer, hvor man ikke har mulighed for at udtrykke det hele. Helt sikkert. Men hvis du altid lukker noget ned, Det vi forudsiger det jo på sådan en rigtig fin måde, synes jeg. Mm-hmm. Altså, det er sådan et godt billede af, at alt det, du prøver at holde nede, forestiller det en stor, kæmpestor badebold, du har med ude på stranden. Mm-hmm. Og står ude i vandet og leger med den, og så prøver du at holde den nede under vand. Mm-hmm. Ikke? Og du bliver ved og ved at kæmpe med den her. Og det kan du måske godt i en periode. Lige på et par billeder. Ja, kan godt lige kort snap, ikke? Jo. Men så, altså du skal ikke bare andet end lige, måske der er en flue, der flyver forbi dig eller et eller andet, så springer den jo op i hovedet på dig. Så lige så snart, at vi, kan man sige, kommer ud i nogle situationer, hvor at der er noget, der trigger os af en eller anden art. Vi bliver, vores ubevidste bliver trigget, så vil den jo komme op. Ligesom at hun sad og var vred. Jeg havde også en anden, en ung fyr, som heller ikke kunne komme i kontakt med vreden. Og han, det var sådan en skygge-lifetalk. Og han siger, det er vrede, det må jeg ikke. Og mens han sidder og taler til mig, så sidder han og klør sig i ansigtet. Og har fuckfingeren fremme. Og han er ikke, jeg er slet ikke klar over, at han gør det. Nej. Og jeg siger, så griner jeg sådan lidt, og siger, jeg er godt klar over, at du sidder og giver mig fuckfingeren, samtidig med, at du siger, at du ikke må være vred. Og så grinede han selv og sagde, ja, gud. Og så gjorde han det igen 2 minutter senere, og igen 2 minutter senere. Det var simpelthen hans krop, der bare sagde, fuck dig, Sara. Du skal overhovedet ikke fortælle mig. Ikke? Så det er
er så interessant. Altså, det skal nok komme ud. Trust me, det kommer ud. Bare uhensigtsmæssigt, ikke? Men så kan man jo, når man lytter med her, så kan man jo prøve lige at forestille sig, hvad er det, jeg ser mig selv som. Er det, du har sikkert også en masse øvelser, men det er bare lige det, jeg selv sidder og tænker på. Absolut. Mens du taler, så tænker jeg sådan, jamen jeg ser jo også mig selv som god. Ja, selvfølgelig. Det er du jo også. Jeg føler, jeg er god, og jeg vil folk det rene, og jeg vil hellere give dem for meget ros, end, altså det er, fordi jeg har så meget, jeg føler jeg kærlighed til alle mulige. Ja. Men så potentielt er der måske noget, jeg ikke tager hånd om, eller... Det kunne godt tyde på det, hvis du bliver med at tiltrække og blive tiltrukket af de samme mennesker om og om igen, eller samme mænd er det jo så, kærlighedsrelationer. Ja. Så vil der jo være et eller andet i det at kigge på, hvad er det, jeg kan tage hjem til mig selv i deres adfærd. Altså jeg havde den selv i mange, mange år med parforhold, hvor jeg blev ved med at løbe ind i mænd, som var super, hvad hedder det, altså de var dygtige, og de var... Altså, de havde et eller andet talent, og de virkede udadtil, som om de havde drive, og det var mega fedt, og jeg blev enormt, wow, forblændet af det. Og så, når jeg så lærte dem at kende, så viste det sig, at de gjorde aldrig det færdigt, de gerne ville lave. Eller det, de brændte for. Og jeg kunne jo bare sidde og stikke den store, fede pegefinger lige tilbage til mig selv. Det er en skønne ting, Sarah. Ja, lige præcis. Det er sådan noget, og du ved, det lyder mig som en mare, ikke? At jeg ikke gør ting færdigt. Ja. Men det var virkelig mit store, store livstema. At jeg brændte for så meget, jeg løb i alle mulige retninger, og jeg kunne aldrig stå stille. Så den blev jeg ved med tiltrækkeligheden. Ja. Indtil jeg faktisk besluttede mig for at starte coachuddannelsen. I samme moment, nærmest inden for samme måned, der går lige et par måneder, det er også, ja, deromkring, så møder jeg en kæreste, som hviler rigtig meget af det, at han nogle gange står for. Ej, han er så også skyttebord, så det. Vi er stadigvæk rigtig gode venner. Men han spejlede mig simpelthen i at gøre det, og stå ved det, og så simpelthen tage den hele vejen, hvis der er noget, man gerne vil. Ikke? Og det var jo interessant, at lige præcis der, hvor jeg er klar, der møder jeg også en, der selv kan spejle mig i det. Shoot. Altså okay. Det er bare for at sige, at der ligger så meget guld begravet, altså rigtig meget selvindsigt. Det er jo ikke skide sjovt at kigge på det. Men det er også altid. Det der med at overhovedet vide, hvad det er jo ikke, for vi taler om det her isbjerg, som er under overfladen, men altså det er jo, når man ikke så ved, hvad det er, så er det også nogle gange som teorier, man kan køre lidt rundt i. Lige præcis. Ja, og ved du hvad, og det er også det, jeg siger, der er ikke noget quick fix, der er ikke sådan en... Så kommer jeg lige med sådan en fed sætning, og så er det hele bare løst. Det er jo livserfaring. Det er blevet ved med at træde ned i nælderne, indtil man bliver så dødtræt af at træde rundt i de nælder. Ja. Og så får man noget hjælp udefra af en eller anden art. Ja. Det vil jeg altid. Jeg har jo selv fået masser af hjælp udefra. Ja. Ja. Jeg har jo taget psykoterapeutuddannelse, jeg har taget coachuddannelse selv selvfølgelig, for at blive coach. Og jeg arbejder kontinuerligt med, hvem jeg er og mine selvbilleder. Og jeg får hjælp udefra. Ja. All the time. Når nu du snakker om udefra, ikke, så kommer jeg til at tænke lidt på din rolle som fotograf. Ja. Og det at få taget billede af en anden. Ja. Fordi det er altså også virkelig noget interessant, når der sker. Er det her er mig? Ja, det er mig. Men er det dit syn på mig, der kommer frem nu? Altså, kan du følge mig? Ja. Ja, det vil det jo altid være. Det vil jo altid være fotografen, der ligesom... kan man sige, ikke har magten, det er sådan en negativ måde at sige det på, men der er sådan, det er jo mit blik, der afgør, hvordan billedet kommer til at se ud. Mm. Og så kan man sige, så er det vores kemi, vores interaktion, der gør, om du kan slappe af og føle dig som dig selv. Altså det selvbillede, du bedst kan lide, det vil man jo gerne. Ja, der har vi jo selvfølgelig det fremme, når vi gerne vil. Fordi billeder, der er det er jo klart, det er visuelt. Ja. Så det er jo en helt, vil man sige, det er jo samme, det er ikke samme måde at arbejde med selvbilleder, det er direkte modsatte arbejde med selvbilleder, end det jeg gør, når jeg arbejder med psykologiske del. Hvorfor er det den modsatte, siger du? Fordi at her, der er det udelukkende fysisk og visuelt. Ja. Så her, men der kommer der også til gengæld rigtig meget andet. Den rolle går jeg så ikke nødvendigvis ind i, når jeg fotograferer. Men der kommer rigtig mange
overbevisninger og selvbilleder frem i processen op til typisk, at folk skal have taget billederne. Nej, jeg kan ikke have taget billeder. Som jeg sagde til dig, inden vi gik i gang, jeg havde selv at få taget billeder, fordi jeg er sikker på, at jeg ligner en klovn på billederne. altså, der kommer alle her, jeg bliver fanget i et splitsekund. Det gør man jo på et billede. Du bliver fanget i et splitsekund. Ja. Og det billede, det er så det, der bliver vist til verden. Og kan du ikke genkende dig selv på det billede, så er det jo ikke rart at så se på. Så er det rigtig ærgerligt. Og nu sagde du lige sådan, at det også, man prøver at fange det bedste, men nogle gange er det også alt efter, hvad det skal signalere. Og nu taler jeg måske især til nogen, som er selvstændige, eller andre, der arbejder med det, som prøver at få det der billede, der signalerer det, de laver. Ikke også? Mm. Men jeg har også fået taget billeder til artikler om min private historie, hvor at den her fotograf havde en agenda med sig fra avisens side. Mm. Det skal ikke særligt for glad ud, vel? Okay. Og så kan jeg godt føle bagefter, ej, fordi at billeder siger så meget mere end ord. Ja. Og der er nok ikke så mange, der læser artiklen, men man ser lige det der skåde billede, ikke? Jo. Så jeg kan virkelig godt føle, at det handler om kemi og en fælles forståelse af, hvad det er for et billede, vi gerne vil have. Ja. Ja. Men dermed sagt, er der jo også flere billeder i en person. Altså, præcis. Der er uendeligt mange billeder i en person. Ja, fuldstændig. Ja. Og det synes jeg er det smukke, når jeg fotograferer. Der ser jeg det menneske, der sker et eller andet, når jeg tager kameraet op foran mit øje og ser på et andet menneske igennem den her, det her objektiv. Jeg ser det smukke på en helt anden måde. Det er meget interessant. Jeg ved ikke, jeg har hørt det fra andre fotografer. Jeg kan ikke fortælle dig, hvad det er, der sker. Jeg kan bare sige, at der sker et eller andet, hvor jeg lige pludselig ser mennesket rent. Jeg ser sårbarheden, jeg ser glæden, styrken, alle de her ting. Og jeg kan se det smukke i at ligesom sige, fange hver hver en, hvad kan man kalde det? Træk. Ja, hver det træk af mennesket, ikke? Mm-hmm. Altså, der kan jo være noget smukt i et menneske, der ser enormt trist ud også. Altså, og lige så vel som der kan være noget smukt i et stort smil. Altså. Men du som fotograf kan jo godt sidde og sige, ej, det er en flot sårbarhed. Men så er det bare sådan, okay, det er ikke det. Præcis. Ej, der vil jeg sådan sige, nej. Og det er jo selvfølgelig klart, når jeg så arbejder med, hvis jeg nu skulle fotografere dig til dit arbejde her, som du gerne vil promovere på en eller anden måde, så er det jo klart, så snakker vi jo om, hvordan skal det udtryk er. Okay, og så er det jo mit arbejde som fotograf at få dig til at slappe så meget af, så jeg kan få det frem i dig, som du gerne vil. Og så tager jeg jo måske 500 billeder. Og så skulle en session. Så skulle gerne være bare et. Og så bare være tilløb mange gode. Men det er mere for at sige, så er der jo en variation af udtryk. Ikke? Mm. Men så det med billeder, jeg kan ikke skjule det heller, vel, tænker jeg på. Altså, jeg kan godt prøve at få noget fra, men faktisk kan det næsten blive værre, synes jeg, når jeg prøver. Ja, lige præcis. Og på en eller anden frem har en idé om, at det tidspunkt det er, at jeg skulle stå sådan med hænderne i siden, lige om min talje, sådan, fordi jeg tænkte, det så rigtig stærkt ud, en power pose. Ja. Det blev også ret ærgerligt, ikke? Jo. Så kan du nok forestille dig. Og nogle gange også fotografens idéer og sådan noget. Det hele kan godt gå. Det kan få opstillet. Ja. Men er der noget i, at jeg ikke kan skjule mig foran en linse også? Altså, at det vil komme frem, den der, er der noget i det? Der er, ja, helt sikkert, ja. Og grunden til, at vi tit kan have svært ved at genkende os selv på billeder, eller det kan være i hvert fald angstprovokerende at se sig selv på billeder, er jo, vi ser jo ikke os selv udefra, når vi går rundt i verden. Når vi to vi sidder her og snakker, så sidder jeg og kigger på dig, og du kigger på mig. Ja. Vi sidder jo ikke og ser os selv. Vi ser reaktionen i hinanden, vi ser det menneskelige spejl, men vi ser jo ikke det fysiske spejl. Så vi er jo, de fleste mennesker er ikke vant til at gå og se på os selv hele tiden. Vi lægger makeup på i spejlet om morgenen, eller barberer os, eller hvad vi nu, afhængig af hvilket køn vi er. Men Sara, hvor jeg får lyst til at spørge dig om hvad er det med den her spejløvelse, som du sikkert også har lavet måske med dine kursister eller selv, eller altså det, at man skal sidde der og kigge på sig selv i spejlet og sige, at man elsker sig selv, med sådan en version af den, ikke? Ja. Som kan være enormt sårbart. Hvorfor er det der? Det er jo bare mig. Mm. Jeg har lavet den faktisk ikke på den måde, vil jeg så lige sige, bare for at være rigtig besværligt. Nej. Jeg laver den på den måde, at jeg siger, find et billede af dig selv som barn. Ja. Hvor du er alt under 10 år gammel.
Og så sidder man det billede derhjemme, et stille, et roligt sted, og så sidder og snakker med det her barn. Og fortæl det barn, hvad det har brug for at høre af kærlighed fra dig. Så det er sådan, jeg arbejder. Men det er jo sådan en øvelse i det her indre barn, ikke? Jo, men det er jo igen lidt det samme, fordi vi behandler os selv. Som voksne behandler vi ikke os selv særlig pænt. Så jeg vil bare sige, hvis der stod et lille barn ved siden af dig lige nu, vil du så tale sådan til det barn, som du taler til dig selv? Nej, sjov nok ikke, vel? Så det er også igen det her med at have et blidere syn på os selv. Så du kan lave den med at sidde og kigge dig selv i spejlet, eller du kan lave den med at få kontakt til noget mere sårbart. Ja, det kan jeg godt se. Jeg kan godt som at være barn repræsenterer, ikke? Men det sårbare ved at se sig selv i spejlet, hvad går det ud på? Ja, det er jo sådan en... jeg bruger det som sagt, ikke? Jeg gætter på, at det er noget med, at det er sådan noget positiv reinforcement, hvad hedder det? Positiv forstærkning, ikke? Ja. Ja. Jo, jeg er smuk, jeg er dejlig. Jeg accepterer, at det er sådan her, jeg ser ud. Det er mere det, jeg efter sådan... Altså, det, fordi det kan jo også være, at nogle billeder, jeg har taget af mig selv nu, så jeg kan sagtens se sammenhæng tilbage til vores tidligere, eller vores barn, men det er jo, der er jo også noget i gang. Det der med at lige tage et billede af mig, så skal det lige igennem 20 filtre. Det skal måske lige tage sig op et par gange. Ja, Hvorfor kan jeg ikke bare se sådan her ud? Ja, så du tænker, du udelukker på udseendet? Ja, det gør jeg faktisk. Okay, men jeg tænker, det er jo en vis personlighed, der skinner igennem. Altså, det ved jeg ikke. Men det er der. Ligesom. Jo, men det er der, og vores... som du siger, vores personlighed skinner igennem. Men når vi sidder og ser på billeder, så ser vi er jo super selvkritiske. Og vi har jo heller aldrig taget så mange billeder af os selv, som vi har gjort nu. Altså, vi lige tænker over det. Ja. Altså, det skal ikke mere end hvad, 10 år tilbage, så var det altså ikke. Folk gik ikke rundt og tog selfies i stridsdrømme. Så det her med at se os selv, altså vi jo, og så sammenligne med alle de andre, der ligger ud på de sociale medier, og alle de her filtre, det skal igennem for overhovedet, og altså, der er jo ikke ret meget af det, vi ser på de sociale medier, som er true. Altså, jeg har en kollega, Marie-Louise Breindahl, holder meget af hende, og hun laver mange videoer, hvor hun har hverken makeup på, eller noget som helst. Altså, hun råt udsøget bare, ikke? Det er bare hende, man ser. Ja. Jeg har også fotograferet hende, og det, ja, det var en fantastisk oplevelse. Men hun tør godt vise, hvordan hun er og ser ud, når hun står hjemme i sin stue. Så er spørgsmålet, er jeg den, som ikke har makeup på, eller er jeg den, der har makeup på? Men du er vel begge? Ja, det er det. Ja. Så jeg behøver vel ikke at være, altså ligesom jeg ser ud fra, jeg vågner. Nej. Eller det behøver ikke være det, jeg viser. Nej. Det er vel, altså man, jeg var engang en digter, en kvindelig digter, som sagde, altså vi civiliserer os om morgenen. Så, altså, det der, det var sådan et eller andet, jeg kan ikke huske det, det er noget, måske ikke kede af mig. Men det der med at stå op om morgenen, og så tager vi jo nogle skridt i retning af at civilisere os selv og gå ud i livet og være det bedste. Jeg har da også stået og taget mascara på og sådan noget, inden jeg skulle herind. Jeg vil gerne se præsentabel ud og mødes med dig. Ville du tænke over, hvis jeg ikke havde makeup på? Det ville du måske ikke. Der var en gang, hvor jeg aldrig havde makeup på. Så kan jeg huske, at jeg tog makeup på, og folk synes, jeg lignede en klovn. Fordi de var ikke vant til at se mig med det. Så det er jo igen, altså, jeg er begge sider. Ja. Vi kan vælge, og det samme, for lige at tage den tilbage til med, at vi indeholder alle de her forskellige sider i os selv. Vi skal jo gerne kunne navigere i at kunne vælge det hensigtsmæssige frem på det tidspunkt, hvor det er hensigtsmæssigt. Så for at kunne gøre det, så skal vi jo gerne kende de sider, som ligger i os. Fordi ellers så er det, det kommer frem uhensigtsmæssigt. Men så kunne man også blive afhængig af, at kun se sig selv grim. Det kan det også, men det er der også nogen, der gør. Man må også godt se godt ud. Ja, men der er også nogen, der dyrker den side. Altså som kun dyrker det grimme. Men det er selvfølgelig en vurdering. Det er en vurdering, hvad der er godt og hvad der er skidt, som jeg laver der. Ikke? Men det vil der jo også være, og så vil jeg også sige, så ved jeg, altså, hvad er det, hvad forhindrer dig i at gøre dig selv smuk? Ja.
Og så vil der sikkert komme noget spændende frem i forhold til et selvbillede. I den, altså at jeg må ikke være smuk, fordi min mor sagde, at jeg er grim. Eller hvad? Så vil sikkert komme et eller andet frem, ikke? Jo. Så ja, der er altid en grund til det, vi gør. Der er ikke noget, der er helt... Altså det der med, at vi tror, vi er så frie mennesker. Mm. Ja, det er vi jo langt hen ad vejen. Vi har det frie valg på den ene side. På den anden side, så er vi jo virkelig, virkelig kortlagt. Og af vores historie, vi kan jo simpelthen arve, altså rent, hvad hedder det, genetisk, vi kan jo arve følelser. Ja. Ja, ses. Ja, men det er jo helt enig i, at vi ikke er frie som astrologer, er helt enig i det. Ja, nej, det er godt. Okay, det er godt. Nå, det var en leg, jeg kan også se det. Ej, der er mange. Ja, det er, det kører rundt, kan du se det? Nej, men jeg tænker på, at vi også, en anden grund til, at vi måske ikke er så frie, er, at vi er i det her sammen. Så at du tager billeder af dig på den måde, at du altid tager makeup på, når du skal ud og handle. Når, altså, så påvirker det også mig, fordi så føler jeg, at de dage, hvor jeg virkelig ikke orker, så kan jeg ikke rigtig gå nogen steder, hvis jeg ikke overgår mig noget om mig selv. Det er de bedste dage, vil jeg sige. Det er de bedste dage, der jeg ikke skal hverken have BH på eller makeup på. Men det er ikke sikkert, at det viser mig så mange steder. Nej. Det er jo så en udfordring. Ja. Ja. Det kunne så være en god skyggeøvelse. Ja. Så ud og handle ind. Ja. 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 Prøv lige at se igen. Hvad var det? Hvad havde du spørgsmål der? Det er ikke sikkert, at der var et spørgsmål. Men det er det med ufriheden i, at vi... at gøre som andre, fordi vi... Nå, det var det, der er udenfra. Ja, tak. Det var den. Jeg vidste, der var et clue i det. Ja. Det var noget, du sagde. Jo, lige præcis. Og tak, fordi du bringer det på banen, fordi vi er jo netop hele tiden i den her spejling i omgivelserne. Mm. Og det er altså... Det, som, for at gå tilbage til det her med tilknytningstyperne, det starter jo fra, at vi er altså helt spæde, ikke, hvor vi... sure til os, af hvad bliver der forventet af os, hvordan er man menneske. Ikke hvis man ligger som 3 måneder gammel og tænker, hvad forventes der af mig, men vi begynder allerede der at suge til os og lægge mærke til, hvordan de andre gebærer sig i livet omkring os. Ja. Og det er jo så et print, der sætter sig hos os resten af livet. Man siger, at man bruger voksenlivet på at bearbejde barndommen, og sådan er det. Ja. Ja. Men igen, vi påvirker, altså hvis jeg nu siger til dig, ej helt ærligt, nu er du sådan flot pink trøje. Du sagde faktisk, da du kom ind, at jeg ikke rigtig havde noget tøj på. Jeg har allerede sat sig i mit selvbillede. Jeg har allerede fået mere selvbevidst om min kavalergang. Jeg sagde faktisk, du var, så kan du bare se, jeg sagde, du var sommerlig klædt på. Gør det? Men du hører det som, det er meget sjovt, ikke? Og det er faktisk et meget godt udtryk, fordi lige præcis det her med, hvad er det, du hører, når jeg siger sådan? Pornomodel. Ja, det var det, jeg hørte. Det var det, du hørte. Og jeg tænkte bare, så ikke en sommersil, ikke? Jeg blev jo godt humør, at jeg ser på dig. Du har sådan en skøn pink top på, og jeg blev jo glad lige så, jeg så den, ikke? Men det er jo, hvis jeg nu for eksempel så kommenterede, det har jeg jo så, men det var så rigtig faktisk positivt. Ja. Du får så negativt selvbillede. Men hvis jeg nu sagde, pink, altså jeg er så træt af folk, der går i pink, for eksempel. Ikke? Mens jeg har den på. Ja. Ja. Så vil, og du på en eller anden måde, lad os sige, jeg var din arbejdsgiver, eller en nær veninde, en eller anden, som var en vigtig person for dig, så vil du så småt lade være med at tage penge på, højst sandsynligt. Eller i hvert fald ændre, måske begynde at købe lidt af, ej, blå vil altså klæde dig rigtig godt. Altså, så kunne det godt være, at du begyndte at købe mere blåt i stedet for. Så vi bliver hele tiden påvirket, eller din kæreste synes, du er pænere med glat hår i stedet for krøller. Nu begynder vi, jeg tror det var chef, der tænker, nej, der vil jeg bare provokere. Ja, der var faktisk noget, ja, det var også det, jeg sagde. Det kan være hvem som helst, ikke? Jo, okay. Det kan være, at din mor altid siger et eller andet, og så gør du det direkte modsatte. Ja, men altså, måske en mand, man gerne vil imponere. Ja, ej, helt andet. De der krøller, de er skønne, men jeg har altså et eller andet med langt, glat, mørkt hår. Ja, jamen, det er rigtigt. Ikke? Altså, så begynder man, du ved, ikke? Ja, hvis min eksmand, han var sådan, han ville gerne have haft en lille asiatisk kvinde, og jeg er bare sådan stor og høj. Det er rigtig nordisk gudinde der. Så det er sådan noget, det er svært at løbe op til. Ja. Det er lidt svært, Men noget, jeg kommer i kontakt med, når du siger det, det er teenageårene, hvor jeg prøvede, jeg tror måske, at vi er fra overgangen mellem barn til teenageår, det jeg tænker på nu, hvor jeg virkelig prøvede, for jeg havde i hele mit liv overhovedet ikke gjort noget af mig selv, og så
prøvede jeg, og så havde jeg købt sådan noget gråt tøj, som jeg tænkte, nu er det bare mig. Og så havde jeg taget sådan en blå øjenskygge på, som var meget tydeligt, og så kom der kommentarer, da jeg kom på vejen hen til skolen. Ja. Og så skyndte jeg mig ind i skoven på vejen til skolen og tage det af. Ja. Og jeg skulle aldrig gå i det tøj mere. Nej. Altså det er jo også noget med, hvornår man er mest påvirkelig. Jo, og der kan man sige, det tager vi jo med os. Altså vi er jo ikke den pige, som du var dengang. Mm. Hun bor jo stadigvæk inde i gang. Ja, det tror jeg. Ja. Det gør vi jo. Altså vi bor jo, altså alle de her aldre, det er derfor, jeg godt kan lide at snakke med hende her. Du kan også snakke med teenageren, ikke? Du kan snakke med hvem som helst. Tag et billede af dig selv som teenager og sige, okay, lille skat. Altså, du er okay. Yeah. Lige meget hvad? Lige meget om du klæder dig anderledes end de andre, eller... Fordi, som min mor hun sagde, hun stod og kiggede sig selv i spejlet, apropos spejlet, og selvbilleder. Og der var, hun var en ældre kvinde på det tidspunkt. Og så hun, når jeg står og kigger mig selv i spejlet, så ser jeg et gammelt ansigt. Mm. Men inde bag ved hende, der ser jeg, at der bor en ung pige. Der bor hende, den unge pige, der sejlede kajak i bikini og lignede en gudinde, ikke? Og der bor en lille pige, som sad og læste bøger hjemme i stuen. Altså, der bor alle de her. Der bor moren, som fik barn første gang med hendes livs kærlighed. Alle de her ting, de bor jo inde i den her gamle kvinde. Ja. Så selvom at du siger, at nu er jeg jo voksen, og nu gør jeg styr på det og det, eller et eller andet, så er det jo... Så skal vi bare huske på, at der er så mange lag i os. Ja. Og alt, hvad vi har erfaret og oplevet, det har vi med. Og meget af det er ubevidst, fordi meget af det stammer helt tilbage fra den spæde barn. Og når det går så dybt, så har man jo også et ansvar for hinanden, og for ikke at sige et eller andet, som kan sætte så meget dybt om hinandens udseende, ikke? Jo. Altså det skal man vel også passe på med. Jo, og der kan man jo så sige, jamen altså hvis der er nogen, der gør det, så er det jo typisk, fordi de har et issue med deres eget udseende. Ja. Ikke? Altså så er det jo typisk, fordi der er et eller andet. Jeg havde en elev på et hold, som kom et eller andet sted, jeg kan ikke huske, hvor det var, hun bor i Jylland. En lille by i Jylland, og det ikke noget ondt om jyderne overhovedet, men som hun selv sagde, at folk var ikke vant til at se folk, der var sådan lidt spraglede klæder og sådan noget i hendes lille by der. Mm. Og hun, efter hun startede på uddannelsen hos mig, så begynder hun at klæde sig meget farverigt og gøre, som hun har lyst til, for hun havde fået kontakt med sin skyggeside, ikke? Hun ikke måtte fylde, hun måtte ikke være tydelig. Ja. Det gav hun så sig selv lov til. Og en af hendes veninder havde rigtig, rigtig travlt med at nedgøre det. Og hele tiden kommenterer på hendes påklædning. Og så kom hun jo så på et eller andet modul hos mig, og så siger hun det her om den her veninde, hun er rigtig ked af, at det er sådan. For hun ved ikke, hvad hun skal stille op, og hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg siger, men det er jo hendes rejse. Det er jo ikke din rejse. Din rejse er, hvad du så stiller op med det. Om du retter ind efter hende, eller ikke gør, eller hvad du gør med det. Men det andet, det er jo hendes rejse. Det er jo fordi, der er noget, du trigger i hende nu. Og det kan vi ikke ændre på. Jeg forstår ikke helt, hvad lige for at se igen. Hvor er det, hun ikke kunne forstå, at hun var bange for, at hun skulle gøre det samme? Var det det? At hun skulle gøre det samme? Nej, det er hvad hedder det? Hun, hende, altså hende der begynder at klage sig. Ja, anderledes. Ja. Det var en, og så var der en anden. Ja, det var veninden der, som bliver provokeret af, at hun nu skrider sig frem. Okay, det var hun bange for, at hun også skulle til at tage sådan noget tøj på? Det er jo ikke sikkert, at hun var bange for det. Vi ved ikke, hvad der foregår inde i hende. Okay. Men det er i hvert fald en ting, jeg er sikker, det er bare for at sige, fordi du siger, at vi skal tale pænt til hinanden. Ja, det synes jeg. Og det skal vi også, og det er jo helt enig med dig. Jeg vil bare sige til det, og det er jo en her lang historie. Det er meget svært for mig at gøre en kort. At når folk kritiserer dig eller mig, eller så er det bare, at vi skal huske på, at det gør de, fordi det er deres eget issue, de bokser med. Yeah. I deres ubevidste. Så de er ikke klar over, at de er styret af en skygge på en lens. Det er rigtigt. Jamen, det er faktisk en meget så man kan tilgive dem for at kaste deres bullshit over på. Det er en vigtig pointe, for det er jo ikke noget at sige, at I skal tale ordentligt til hinanden, fordi det er jo, der er jo nogle andre ting på spil her, ikke? Jo, selvfølgelig skal vi som udgangspunkt det, men det skal jo helst ikke blive sådan igen sådan en påklistret maske. Nej, vi kun taler pænt til hinanden hele tiden. Nej. Nej. Nej.
det er fordi, det er et meget spændende emne, synes jeg. Og jeg tænker på også, hvordan det har påvirket mig at se min mor foran spejlet, når du sagde det der med din mor. Ja. Altså, det tror jeg faktisk er et ret vigtigt tidspunkt i ens liv, eller tidspunkter, hvor man ser en mor, hvordan ser hun så på sig selv, ikke? Og min mor, det var jo altid ved at tage fat i billerne, og det er tøjbasser, ikke? Og skifte tøj en milliard gange, og så er det vel ende med noget, der ikke sad godt. Ja. Fordi der ikke var noget, der sad godt. Altså, der tænkte jeg jo ikke noget om mig, men det er jo stadigvæk et eller andet, som så har absolut kørt ned til mig med, absolut, hvordan man ser på sig selv. Ja. Jamen, det er der ikke nogen tvivl om. Altså, det er alt det, vi, som nævnt, hvor vi suger til os. Det er jo ikke kun, hvad vi får at vide. Det er jo ikke kun, at din mor siger, ej mand, nu skal du også tage noget andet tøj på. Det er også eksemplets magt, ikke? Det er jo, din mor er jo en meget, meget vigtig person for dig, selvfølgelig. Så når du ser hende være meget selvkritisk, så vil du også på en eller anden måde suge den til dig. Du kan heldigvis gøre noget ved det, men det er klart, at det ligger som sådan en... at jeg som kvinde ikke er et eller andet god nok, hvis jeg har en del af, for eksempel. Lige om lidt, så tager jeg mine noter op. Det her er bare det indledende spørgsmål. Wow! Nej, men jeg ville først lige høre, når man nu netop sidder og hører de her ting, som ikke er så indledende, det er faktisk ret personligt. Hvad kan man så gøre? Har du et eller andet, som er så lige hvad kan jeg godt så ved det? Fordi, okay, nu er jeg kommet i kontakt med, der er nok... Jeg ser måske ikke på mine egne vimlige sider, og måske har jeg ikke så behageligt med mit eget raseri eller ubalance. Hvad gør jeg så med det? Har du et andet, som man kan sætte sig og lukke øjnene og sige til sig selv, eller hvad skal man stille op? Altså ja, helt sikkert. Der er en tilgivelsesøvelse, som jeg bruger, som jeg holder rigtig meget af. Og jeg ved, at David Ford, altså Kast lys over skyggen, har også nogle rigtig, rigtig gode øvelser, som jeg varmt anbefaler. Jeg har jo selvfølgelig også selv skrevet på. Det har du. Det har jeg jo. Og der er masser af øvelser der, hvor du kan, blandt andet er der en øvelse, der er at skrive din historie om, og som jeg holder meget af, og som jeg bruger, har brugt alle årene på uddannelsen. Hvad skal man? Det er nemlig det. Altså, man tager og skriver nogle hovedpunkter ned fra ens liv. Jeg plejer at sige, man kan tage fra 7 til, eller fra 0 til 7 år. Den har jeg læst op, den her. Ja, okay. Og det er sådan nogle, bare for at have nogle guidelines, ikke? Så kan man tage bare nogle hovedpunkter, vigtige begivenheder. Altså, det kan være hvad som helst. Min mor stod og så sig selv i spejlet og sagde noget af det. Altså, hvad der havde vigtigt for dig, det er fuldstændig ligegyldigt, om andre synes, det er vigtigt eller ej. Og starter med bare at sidde og skrive. Bare lad det komme. Skriv. Og så når du har læst igennem, hvad du har skrevet, så begynd at vente rundt. Hvad har det givet mig at være igennem de her ting? Hvad har det givet mig, at mine forældre blev skilt? Og så har man tænkt, at det har da overhovedet ikke givet mig noget. Men så igen, så sidde et øjeblik, lukke øjnene. Og det bruger jeg altså. Lukke øjnene, trække vejret og lige mærke. Okay, hvordan har det været med til at styrke mig som menneske i dag? Hvordan har det været med til at forme mig til det menneske, jeg er i dag, som jeg kan bruge på en smuk måde? Altså, så kunne det være, at man havde haft nogle eksempler på en måde at leve på, som man siger, det vil jeg ikke gøre. Kan det være det smukke? Det kan være, men jeg bruger bare ikke det der, det vil jeg ikke. Nej. Jeg bruger hellere, at for eksempel min mor og far blev skilt, så hvad har det givet mig at leve, for eksempel at vokse op? Uden mine forældre sammen. Ja. Jamen, det kan være, at jeg har lært, hvor stærk man kan være, selvom man står alene. Selvom det også var hårdt at se min mor stå alene, og har set hende fælde mange tårer, på grund af et eller andet frygt og økonomi, et eller andet, så har det jo også lært mig, at det kan man godt. At det er okay at være alene. Så bare for at give et eksempel. Ja, men jeg vil nemlig rigtig gerne lige have nogle eksempler på. Ja. Kan jeg tænke mere? Hvad kan jeg lige tænke om, hvis det skal være fra mit eget liv? Det kan for eksempel være det der med, at som jeg nævnte tidligere, jeg var så rastløs, da jeg var yngre, og jeg vidste ikke, hvilken vej jeg ville. Og så jeg for rundt og var
og prøvede rigtig mange forskellige ting af rent arbejdsmæssigt. Og så kunne jeg godt sidde og slå mig selv oven i hovedet på det og sige, hvad har jeg spildt mange år, det var jeg komplet idiotisk, ikke? Men hvis nu sad og skrev den her øvelse, hvor jeg startede med at skrive, okay, fra 14 til 21, fra 21 til 28, der får jeg rundt som en skold og skid, og vidste ikke, hvad jeg ville med mit liv. Det er sådan, Men hvad har det lært mig, hvad har det givet mig? Jamen, det har givet mig i dag, at jeg kan møde mennesker, der står i den vildeste forvirring, og rumme dem med kærlighed, fordi jeg ved, hvordan det er at stå der. Ja. Og jeg ved, hvordan det er at komme ud på den anden side. Så ja. Det er en øvelse i, at alle de ting, du umiddelbart lige nu og her ville se som svagheder, og forvente det styrke. Okay, fordi der er jo ikke bare noget i sig selv, omkring at være forvirret og rende rundt, som var godt. Men det, at man har været der, kan gøre, at man kan forstå hinanden. Hvordan kan det hjælpe dig, at du har været alkoholiker i 30 år, det lyder da ikke særlig fedt umiddelbart, men fordi du har været alkoholiker i 30 år, så kan du hjælpe andre, der sidder og har været, og har, altså hvis du kommer ud, selvfølgelig. Man skal bare se på Russell Brand, kender du ham? Ej, helt fantastisk, altså, som har Det som kan inspirere andre, der har været igennem sådan noget der. Men det er jo, altså samtlige mennesker, som jeg, altså der, du ved, der er den her cliché, den bliver jeg bare nødt til lige at sige, ikke? Fordi den er lidt sjov. I selvudviklingsverdenen, der er der den her kliché, at alle arbejder med selvudvikling. De er selv hamrende forvirret og har selv været igennem alt muligt møg i deres liv. Ja. Og så bliver der peget lidt fingre af, hende der, hun gerne uddannet psykolog, fordi hun har selv problemer i sit liv. Aha. Det kender vi godt, den her kliché, ikke? Jo. Og så vil jeg sige, ja, selvfølgelig. Fordi at den erfaring af at have været stået i stormens midte, og jeg er kommet ud på den anden side, den vil jeg da gerne give videre til andre. Ja. Det er der ikke noget mærkeligt i. Så synes jeg, altså i den kliché kunne jeg godt tænke mig lige at give den gok i nøden og sige, prøv at høre, ja selvfølgelig. Men det er sjovt, jeg har ikke hørt den kliché. Nej, jeg kan forstå det. Jamen det er en kliché, jeg har hørt mange gange. Men jeg har bare sådan tænkt, at de er totalt ovenpå, de der. Nå, fedt. Der kan du bare se, fordi det har nemlig trigget mit selvbillede i mange år. Ja. At du ikke må have været igennem noget eller sådan. Nej, at hvis jeg arbejder med det, så er jeg sådan en af de der, der bare kun arbejder med det, fordi at jeg ikke har styr på mit eget. Okay, ja. Ja. Okay. Så udad til, så har jeg selvfølgelig at jeg skulle forklare, at jeg underviser i selvudvikling. Men altså, du ved, jeg ved godt, at jeg har styr på det, og jeg har, altså, jeg har selvfølgelig også sådan en skole. Ja, det kan jeg godt sætte mig ind i. Ja. Også, det tror jeg, hvis jeg er også yogalærer, ikke? Ja. Der kan også være sådan en meget fromt image, ikke? Præcis, Men jeg har også nogle andre ting. Ja. Man føler, man skal forklare. Ja, det kan jeg godt sætte mig ind. Ja. Helt klart, men det er, jeg er kun tiltrukket af mennesker, som har været igennem noget. Fedt. Så har man jo ikke lært noget, vel? Endnu. Nej. Jeg sidder med nogle noter til din bog, som jeg synes er rigtig gode. Fedt. Både bogen og noterne. Ja. For eksempel skriver du til sidst, nu afslører jeg sidste spoiler, du ikke? Men uden kaos finder vi ikke balance, og uden at vedkende os vores mangler, kan vi heller ikke opleve overskud. Mm-hmm. Jeg tænker, det er så meget... Ja, apropos selv, det, vi taler om, ikke? Apropos, ja. Helt sikkert. Og så skriver du også, at alt menneskelig drivkraft kommer fra et behov mod at søge op mod lyset, væk fra smerten. Ja. Omfavn smerten, den er din lærermester. Ja. Og den vil jeg godt må knytte en kommentar til. Det må du. Det er jo helt forfærdeligt. Jeg bliver jo helt omgivet her. Ja. Ej. jeg husker, inden jeg kom her i dag, der talte vi to sammen om en tekst, som jeg blev meget inspireret af for mange år siden, fra Marianne Williams. Kan jeg huske noget af? Jeg kan huske noget af. Ja. Den fra bogen, hun skrev, hedder Return to Love. Og jeg ved, at Nelson Mandela, han brugte den i sin tale, da han kom ud fra fængslet der efter mange år spærret inde. Og det, der var så smukt i den, det er, altså, at vi, det er noget med, nu skal jeg huske på, hvordan det er. At det er lyset i os, der skræmmer os, og ikke mørket.
og så en mat. Altså det, men det er faktisk, bare for at gøre det helt kort, det er ligesom essensen. Ja. Det er lyset i os, der skræmmer os, ikke mørket. Det er det, er det, at vi er succes, vi kan være succesfulde, vi kan være strålende, smukke, fabelagtige, tror jeg, hun skruede, fabulous. Altså, at vi er alle som børn født til at være shining og, og lade vores lys skinne. Og det er lige præcis det, der skræmmer os som voksne, det er at tappe ind og få access, undskyld, jeg bruger det her engelske ord, men bare så nemt, til vores lys. Altså, og så tænkte jeg, da jeg læste det, det giver jo ingen mening. Det var før, jeg skal lige sige, at jeg kunne arbejde med det her. Men det gjorde kæmpe indtryk på mig, og samtidig så blev jeg helt forvirret af det. Men jeg tænkte, jamen jeg vil da gerne i kontakt med mit lys. Jeg laver ikke andet end at stræbe efter mit lys. Og så var der, at det, der gik en lille pros op for mig, efter nogle år, det tog nogle år, at fordi at jeg igen, apropos skyggearbejde, jeg stræbte så meget imod hele tiden at gå efter lyset, så jeg fik aldrig kigget på det, jeg ikke ville være. Og for eksempel en af de ting, jeg ikke ville være, det var kunstner. Mine forældre var begge to kunstnere. De var kunstmalere. Så, hvor er det spændende. Ja, det er ret spændende. Jeg synes også selv, det er ret spændende. Ja, men hvad hedder det? Jeg voksede op i en kunstnerfamilie. Så det ville du ikke være. Jeg skulle dele en dyb med at være kunstner, fordi jeg kunne se, hvor fattige og ulykkelige og alt muligt de havde været. Men de glemte bare lige, at de også var lykkelige. Fordi den havde jeg ikke spottet, fordi jeg havde som barn jo lagt vægt på, at jeg så min mor græde, fordi vi ikke havde nogen penge og sådan noget. Men jeg havde helt glemt, hvordan hun stod helt opslugt af at male det her, al den her kunst. Altså, jeg har jo set et voksen menneske leve sin passion. Jeg har bare fuldstændigt ignoreret den side af det, og kun fokuseret på, at jeg skulle i hvert fald ikke være kunstner, fordi så kunne man ikke, det kunne man ikke leve af. Det er det eneste, jeg havde fokus på. Og nu har jeg simpelthen fundet ud af i en meget voksen alder, at det er der, min frihed ligger. Min største frihed, min største glæde, min største kontakt til det intuitive, til det spirituelle, til essensen i mig, det ligger i at stå og klaske noget mening ud på et lærer. Simpelthen. Ja, simpelthen så smukt, fordi jeg har jo siddet og kigget på dit horoskop også, ikke? Og der, hvor vi starter sådan i evolutionær astrologi, eller i den retning, som jeg er tappet ind i, det er med Pluto, det er ligesom sjælens linse, det er både der, det vi er nødt til at gøre, for at vores liv bliver meningsfuldt, men også noget, som bringer en smerte op. Mm. Der er en stor sorg i det også, som så skal forløses, og den er, altså den, der kan jeg kun sige kunstner, ikke? Ja. Og det kan jeg jo selvfølgelig, fordi jeg sidder her med dig, men den er i vægten, som er meget artistisk, og ja, ligesom ser tingene i forhold til relationer. Det handler om relationer, men også relationer i forhold til former og vinkler og lyde. Og så på den måde har sans for æstetik. Ja. Og så i femte hus, som er det kreative selvudtrykshus. Okay. Så det er meget interessant, men den er i en spænding til dit karmiske punkt og til dit selvhormon, som betyder, at det er et spørgsmålstegn. Der følger dig rundt igennem livet. Det er spørgsmålstegn indtil den hånd, du bliver set på. Så det synes jeg er meget, ja. Ja, det er spændende. Det giver jo rigtig god mening. Udover det skal jeg lige, nu tager jeg, nu er jeg gået i gang. Ja, nu bare med det. Det er så spændende. Ja. Du har skønt, det kommer til at se før. Ja. Udover det, så har jeg også lagt mærke til, at det er som om alligevel, at der er noget omkring skytten, som du har i det her liv, at skulle lære at være. Fordi der er ikke nogen, der har vist dig præcis, den måde at gøre det på, altså der er noget skytteenergi, som ikke har fået plads, så din mor har haft en anden kunstnerisk sjæl, ikke? Hun var vægt, ja. Hun var vægt, ja. Okay, ja, selvfølgelig. Ja. Okay, ja. Men i hvert fald, så er der noget der, og det, hvad vil du så sige at lære at beskytte, det vil jeg sige, at man skal finde ud af, hvad andre tror på. Ja. Det har alt med overbevisninger at gøre, som er det, du arbejder rigtig meget med. Ja, sjovt nok. Ja. Ja. Vores livsvej, den er jo... Ja. Undskyld. Nej, jeg vil så gerne høre. Nej, vores livsvej er hvad? Det var så nej, det er bare, altså, som jeg, det var bare for det, vi snakkede om før med. Altså, vi synes, vi er frie, ikke? Og det er vi... Altså, du ved, det er sådan en... Ja, det er vi også. Og samtidig så er der også bare nogle ting, der er
vores skæbne på en eller anden måde. Som jeg synes, det er meget, meget smukt, at vi kan få øje på det. Ja. Og dit karrierepunkt, vi startede med at sige, at du er ved at lave altså den her live art, livskunstner uddannelse på en eller anden måde for coachingen og fotografiet til at hænge sammen. Ja, selvudvikling med coaching-delen bliver simpelthen taget ud af det, og det er det, der er ligesom fidusen her, fordi nu har jeg uddannet folk i at blive, det er jo en ICF-godkendt uddannelse, og jeg har gået all in på, at det skulle være virkelig altså dygtige mennesker, som jeg sender ud. Og nu har jeg simpelthen besluttet mig for, at det bliver en uddannelse, hvor at du, altså det bliver en slags livsmestringsuddannelse. Ej, ved du godt, det er mit yndlingsord? Nej, det vidste jeg ikke. Det er det. Er det rigtigt? Jeg vil med. Er det rigtigt? Velkommen, du kommer bare. Jamen, jeg ved altså blandt andet, min tidligere kollega, Susanne Veksø, har jo lavet en uddannelse også, der hedder Life Mastery Coach-uddannelse. Right. Og det er jo, altså livsmestring er jo, det er jo også noget, man begyndte at uddanne i, eller bruge i skolerne. Altså at lære børn livsmestring, begrebet livsmestring, hvad er det? Eller det er i hvert fald noget, man har talt om, man gerne vil gøre. Jeg ved ikke, hvorfor det tager det nogle år, skolebestyrelse, som før det sker. Jeg håber, jeg har faktisk en af mine tidligere elever, vi har gang i hans datters skole. Oh, ja. Men livsmestring, så det er altså alt det, man får på uddannelsen, er det, du også får på coachuddannelsen, bare minus coaching. Ja. Så der er skyggearbejde, overbevisningerne, selvbilleder. Jeg tror godt, jeg forstår det der, fordi jeg er meget interesseret for tiden, når folk snakker om coaching og dem, der virkelig lever af det. Det var mange, der går også i USA. Men interesseret, fordi jeg ved, om der ikke er nogen store... Fordi jeg tænker, at der var også, ligesom i så mange andre felter lige ved tiden, så er der opbrud, og der er noget med, at det i højere grad er dig selv, der kommer med nogle ting. Det ved jeg godt, det er også i coaching, man bliver hjulpet til at se sig selv, men der er stadigvæk en tillid til, at det er coachen, der kan gøre det. Så jeg kunne forestille mig, er det inden for det der paradigme, som i så mange andre sammenhænge også er ved at blive gjort op med? Ja, det synes jeg, det giver faktisk god mening, det du siger. Det er... jeg tænker at være inspiration. Nu hedder coachuddannelsen hedder jo Be Change. Yeah. Og for ligesom og det hedder af den årsag, at jeg tænker, at vi skal tage ansvaret hjem til os selv. Og være forandring, vi ønsker at se i verden. Det synes jeg var meget smukt sagt. Gandhi han sagde det, og jeg kan ikke sige det bedre. Og den tager jeg jo med videre her. Men her, der kan man sige, i stedet for så at skal ud og have klienter og sidde og hjælpe andre, så simpelthen gå ud og være inspiration. Ja. Yeah. Do it. Ja. Yeah. Altså, sæt noget handling på. Det er jo det, coaching handler om. Det handler jo om handling. Yeah. Her, der drager jeg så, jeg har jo en skøn underviser på coachuddannelsen, der hedder Jens Havbæk, som er kunstmaler og skuespiller og alt muligt andet. Og han har simpelthen, han formår at få virkelig hul igennem til folk omkring deres kreativitet. Fordi kreativiteten er for mig det outlet, hvor at du kan få kontakt til dig selv. Mm-hmm. Hvor du kan komme ind i din underbevidsthed. Og jeg har set det, vi bruger det jo på uddannelsen, også coachuddannelsen her, hvor at de her kreative øvelser, som handler udelukkende om intuition. Ja. Det gør altså, og det er ligegyldigt, om det er direktøren for Danske Bank, eller om det er, en, der arbejder med kristalhealing, eller hvad det er. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det åbner op for så meget. Jamen, det gør det. Det gør det bare. Ja, ja. Fordi så tænker man ikke, men det er noget andet, der overtager. Du kan simpelthen ikke tænke, når du laver de her øvelser, og det er så fedt at se og mærke. Så det er en stor del af den her uddannelse, der gør meget mere kreativitet, meget mere kreativt udtryk ud for os. Og man behøver altså ikke blive kunstner bagefter. Nej, jeg forstår det. Du forstår det, og det er jeg glad for. Preaching to the choir. Vi vil bare sige, at de artister, de også består.
Det gør det. Ej, fordi det er totalt yndlingsord, livskunst og livsmestring. Ja. Men det, jeg lige vil nå at sige, er, at du lige har haft Pluto til at gå hen over dit karrierepunkt. Ja. Det er ikke så småt endda. Nej, vel, okay. Og det er vel også det, som... Men det er heller ikke noget, som altså, nødvendigvis lige sker på én dag, vel? Altså, det er en proces, det er slet ikke noget, der sker på én dag. Det er en langsom proces med de her ting, vi alle sammen har i stenbunken lige ved tiden. Ja. Så den her, din karriere på 24 grader, og hvis vi har snakket lidt om tiden, hvis det skulle rykke sig, så ville det bare altså, være lidt før. Sådan, okay. Det rykker sig ikke så meget inden for det interval, vi har kigget på. Så det betyder, at transformation af din karriere, og på den måde, som Pluto han bærer dig om at sige, nu skal du gøre det ægte. Ja, du skal gøre det ægte, nemlig. Og det skal være det, du tror er sandheden. Det er det, du skal undervise andre i, fordi det er dit livsformål. Stor del af det handler om at formidle det, du tror på. Ej, jeg bliver helt glad. Jeg synes, der er så mange... Altså, sol, vind og måne står bare og skubber mig i den her retning, og det er så smukt. Ja. Jeg bliver simpelthen så rart. Ja. Ja. Og så er det den her coronakrisetid. Ja, så det tager vi med. Så bliver jeg stadigvæk rørt over, hvad der er fordi, gode energier i spil. Altså. Altså, du kan se, du kan se, det er også fordi, at der er nogle strukturer, der skal falde, som ikke kunne bære. Mm. Ja, lige præcis, ja. Så som skal være mere sådan autentiske og med blik for hjertet, omsorgen og ikke bare i forhold til magt og hvem der nu hierarkisk er på toppen. Ja, det giver rigtig god mening. Hvor langt tager vi så? Ej, vi har ikke rigtig mere tid tilbage. Jeg sidder bare lige med sådan nogle citater, hvor det går. Altså, der var en ting, som jeg tænkte på, fordi fra sidste episode talte vi om kroppens hukommelse. Ja. Og da jeg læste noget i din bog, så tænkte jeg, ej, det er jo lige præcis det, du skriver. Skal tidligere erfaringer definere mine fremtidige erfaringer? Og senere, det er mig, der lige støber det sammen her. Jeg lærte at reprogrammere mit mindset. Først kræver det erkendelse af mønstret, der styrer os. Det kræver accept af, at denne fattigmandsstemme, der bor i os, ikke længere behøver at styre vores liv. Og det er jo også det, du lige deler omkring dit eget liv, ikke? Og så vi kan genkende jer selv, hvad end det er for et mønster, der kører. Og der er det så også, du også tænker, at det sidder i kroppen. Det gør det, absolut. Ja. Ja. Kroppen husker, kroppen lyver aldrig. Så at mærke ind og kunne mærke, hvornår vi går den rigtige retning, og hvornår vi går den usande vej, det skal kroppen fortælle. Og kunne mærke det er en stor gave. Ja, kunne reprogrammere det. Og også reprogrammere det, ja, absolut. Og der er det, du siger, der skal vi lave de der øvelser med. Det vil jeg i hvert fald. Skriv ned, det var en. Ja. Skriv din historie ned og skriv positivt ved det. Se på gamle billeder. Så jeg, da du sagde det der med, at vi ikke tager selfie-sænger, så tænker jeg sådan, at jeg har nærmest ikke nogen billeder af mig selv for tidligere. Nej, det er klart. Hvis man ikke har det, så må man blive til nogle andre øvelser. Ja. Så kan det være, om du siger, kigge sig i spejlet. Ja. Absolut, men ja, de øvelser, altså hele bogen, som jeg har lavet der, er jo simpelthen, kan man sige, designet til at begynde at gøre klar, hvad er det reprogrammeringen skal handle om. Og så er det jo selvfølgelig en rejse, og så skal man også kunne tilgive sig selv, når man falder ned i gamle mønstre. Ej, du snakker om en tilgivelsesøvelse. Ja. Var det den, jeg skrev ned? Det er blandt andet, men det er simpelthen at skrive ned, hvem har jeg brug for at tilgive i mit liv. Og det kan så sandelig være en selv. Skriv et brev. Det er altid en god øvelse at skrive et brev til dig selv. Hvad har du brug for at tilgive dig selv for? Okay. Eller andre i dit liv. Det kunne også være en forælder. Eller. Uden at sende det. Ja, måske. Uden at sende det, men bare have det. Ja. Og så den her, altså, hvad får jeg ud af at holde fast i det her negative billede af mig selv? Hvad får jeg ud af at holde fast i det? Selvom jeg får ikke noget ud af at holde fast i det. Men alligevel undersøg, er der en lille skjult gave forbundet? Er der noget, du fastholder dig selv i, når du bliver ved med at være i det her negative selvbillede? Kan man også undersøge, hvorfor man har et negativt billede af ens tidligere forliste parforhold? Ja, fordi det kunne jeg godt tænke mig, hvis jeg kunne romantisere det lidt. Hvis du kunne romantisere det? Ja, fordi det er ret irriterende. Ja. Jeg kan jo godt være ret sur på mig selv over, at det nogensinde fandt sted. Ja, altså du skulle jo lære noget af det. Ja. Så det kan være, det er det, der skal romantiseres. Det er ikke sikkert, det er selve forholdet. Det kan være, det er det, du skal lære af. Det er meget muligt. I'm stronger. Ja, altså. Yesterday. Ja, lige præcis, nemlig. Ja. Så det, ja.
det vil jeg sige umiddelbart. Kig på, er der noget guld, du kan hente i, på den vi startede med at snakke om, ikke? Altså, er der noget i deres adfærd, du skal tage hjem til dig selv? Ja. På en anden måde selvfølgelig. Ikke en nøjagtig kopi, men det kan være noget... Jeg plejer altid at sige, hvis du nu siger for eksempel uro, ubalance, hvad betyder det for dig? Ja. Hvad betyder uro, ubalance? Jamen, det betyder et eller andet. Okay, er det noget, du kan bruge, hvis du tager hjem til dig selv? Vildskab for eksempel. Ja. Jeg kan ikke lægge ord i munden. Det kunne man så gå videre med. Ja, det kunne man nemlig gå videre med. Så det var sådan et arbejde med det, hvis vi skulle sidde og lave en session på det. Nå, det har du ikke har, tid du til. Du har parkeringsplads nu. Til halv et, ikke? Ja, jo, vi kører videre. Ej, så har jeg jo bare lige nu at spørge dig, hvad er din lyd af et bedre liv? Hvad min lyd af bedre liv? Det er fuglesang. Det er fuglesang? Ja. Det er et fint svar, det tror jeg ikke, jeg har fået før. Nå. Ej, hvor godt. Jeg elsker fuglesang. Ej, det er virkelig også dig. Ja. Jeg er afhængig af fuglesang, simpelthen. Ja. Og nu er jeg, hvor foråret er kommet, så synger fuglene anderledes. De synger jo foråret i møde allerede i februar måned. Så kan man høre det. Begynder de at fortælle det. Det elsker jeg. Det er en dejlig lyd. Mm. Tusind tak for lyden. Ja. Og for hele det her arsenal af livskunst, som du kom ind med. Så tusind tak for det. Tak fordi jeg måtte komme. Mm. Nu skal vi tage nogle billeder af os selv, skal vi ikke? Det er da helt gældt. Oh my god. Ja, hjertet tak til dig, fordi du har lyttet med og gravet med noget i den her samtale. Og tak, fordi du også holdt ud, at min lyd ikke var særlig tydelig. Jeg har hørt det godt. Jeg sidder jo faktisk med headphones på i det med, man skulle ikke tro det, men det gør jeg. Og jeg lod mærke til det på... Det var for sent. Hun var så godt i gang. Og jeg gad simpelthen ikke at stoppe optagelsen, bare fordi jeg ikke synes, min egen lyd var god. Så det er simpelthen en mikrofon, der er gået i stykker, og det var min yndlingsmikrofon. Den var allerede lidt på grænsen. Den haltede, og det er derfor, at det var mig, der har haft den. Det er den, jeg selv har brugt i lang tid, fordi den har haltet lidt, og heller ikke rigtig kan sidde fast på trøjen og sådan. Og nu er den afgået ved døden. Det synes jeg, vi lige skal sørge lidt over. Der er lidt lille mikrofon, men så jeg har gang i... Economics, et regnskabsprograms chat, den skal jeg lige over og snakke med, fordi at så skal jeg jo købe nyt udstyr, og så skal man jo registrere det rigtigt med moms og alt muligt, ikke? Så at man jo så kan få noget moms fra. Det er meget uinteressant, men jeg håber, at du har nyt samtalen. Det er faktisk også det handler om, livskunst, ikke? Hvordan gør man med alt muligt? Hvordan gør man med alt muligt? Og hvordan gør man det på en måde, så man holder fast i, hvem man selv er, men ikke holder, altså... ikke holder fast i et selvbillede, som måske godt kunne ændre sig. Altså. Så det er ikke så simpelt. Det er slet ikke så simpelt. Men jeg synes, det var helt fantastisk at have Sarah Roland med her og dykke ned i det fra lidt forskellige vinkler og forskellige positioner, hun selv er i, både som coach og fotograf, og så altså med, ja, det er jo sådan, det er det nye, at hun kalder uddannelsen for livskunstner, men hun har nok hele tiden været det. Jeg vil glæde mig utrolig meget over, hvis du vil skrive ind på Facebook eller et andet sted, hvad du fik ud af det her, så jeg hører fra dig. Og så vil jeg bare sige på genhør, indtil vi høres ved igen. Gentænk alt, måske især, hvordan du ser dig selv.